for en lineær funktion lyder f af x er lige med ax plus b. Når jeg gerne vil finde differentialkoefficienten, bruger jeg trætrinsænken. Det første jeg skal gøre, det er at finde delta y. Vi siger, at funktionsværdien eller at x stiger med værdien h. Derfor vil delta y være lige med funktionsværdien af x plus h minus funktionsværdien af x. Eller x0 kalder vi det, fordi det er bestemt x. Det vil jeg gerne skrive mere ud ved at bruge den her formel, eller ved at bruge den her del af ligningen. Det vil sige, at a x0 plus h plus b minus a x0 plus b. Herefter ophører jeg parenteserne, så det kommer til at se sådan her ud. A x0 plus a h plus b minus a x0 minus b. Herefter reducerer jeg udtrykket på den måde, at den her går ud med den her, og b går ud med b. Så til sidst kommer der til at stå a h. Sådan. Det var første trin. Differenskoefficienten ser sådan her ud. Delta y over h, hvor h er tilvæksten i x-værdier. Jeg kender min delta y-værdi, så den sætter jeg ind. Det vil sige ah over h. Her går h og h ud med hinanden, så der kommer til at stå a. Som tredje trin undersøger jeg, hvad der sker med udtrykket a, hvis h går mod 0. Men da h ikke indgår i selve udtrykket, vil der ikke ske noget. Så det vil derfor vil vi ende med, at differentialkoefficienten er f-mærke af x0 er lige med a. Og det er differentialkoefficienten for